Det er fordi, den holder lige op og vand til på. Hvor er han hen? Han står her. Vil han samle op i hånden, så kaster det hen. Så. Spray! Du skal spray! Så vi kan komme. Sluk en skid med det lort, der. Gå nu væk. Brian! Du kan ikke slukke en skid med det lort, der. Gå nu væk. Ikke tættere på. Brian, gå nu væk. Ikke tættere på, mand. Brian. Ind under. Eller nu der røgske af på bastaden. Den er rundt. Hvad fanden? Det er godt, det er svært for folk. Lille røgskab. Hvad var det, du ikke hørt med det der, at den anden vej rundt? Hold du anden, Brian? Brian, gå lige ned på knæ, så ind under midt på bilen. Brian? Gå lige ned på knæ, gå lidt væk, så under bilen. Altså, Brian midt på den anden bil, den er brændt. Nej, det er bare inde i kabinen. Sådan. Jeg vil hjem.